Ja. Når jeg står her, kan I så alle sammen høre mig? Godt. Jeg vil lige sige, at jeg... Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg vil sige. Jo, det var noget, vi har valgt tre digte. Altså Murat og jeg. Men jeg kan også... Jeg har også nogle andre, som jeg vil omtale på en eller anden måde. Men i hvert fald de her tre digte, det er nogle, dem kan jeg huske. Men jeg kan huske en gang, hvor jeg var sammen med Johannes Møllehave, og han citerede et digt for mig, hvor jeg så sagde, det er meget godt digt, hvem har skrevet det? Det er du! Og jeg kan ikke engang huske, hvilket digt det var. Men jeg har glædet mig til at optræde her med de digte, vi har valgt. Nu skal I se rækkefølgen, hvor er jeg? Jeg er her. Der er du. Hvorfor tager vi først? Det vil jeg ikke, du vælge. Nej, men jeg tror nok, okay. Vi... Skal vi tage med... Jeg tror nok, vi har lykken først, ikke? Yes. Ja. Ja. Lykken. Der er noget særligt ved lykken. Man kan blive helt glad, når man møder den. Men også beklemt. Står stille lidt. Lister sig så varsomt frem, som i et minefelt. Og hver gang man sætter foden ned, uden at ryge i luften, glemmer man helt enten at nyde lykken, eller bliver sur over ikke at vide, hvor længe den varer. Så når modgangen endelig melder sig, at det er den lettelse, som om man er kommet i sikkerhed. Det er nu skammeligt, for der er noget særligt ved lykken, som man ellers ikke møder. Måske ligger fejlen der. Man kender for lidt til den, burde sætte sig mere ind i den. Jeg tror, det er en træningssag. Sådan. Süreceğini ve güçlükler baş gösterince sonunda iyice rahatlıyor, güvenlik altına almış gibi kendini. Aslında üzücü bir durum bu. Özel bir şey var çünkü mutlulukta, insanın başka türlü karşılaşamayacağı. Belki de gerçek sorun şurada, çok az tanıyoruz biz mutluluğu, daha iyi tanımalıyız onu. Bu da sanırım alıştırma yapmaya bağlı.